Jeg vil gerne vise jer lidt om min maleproces. Se, her er et billede, som er godt i gang, men er langt fra færdig. Der vil jeg stoppe op og sige, ja, det ligner måske noget med hav og sådan natur omkring. Så prøver jeg at vende det rundt, og så ser jeg, om der er en bedre energi her. Og hvad får jeg så indtryk? Ja, så er det måske sådan rindende vand, faldende vand. Og så kan jeg arbejde videre med det, og gerne med hænderne. Men nu vil jeg vise jer, hvordan jeg egentlig er startet på det billede. Og så vi tager rent vejret. Og så har jeg her blandet nogle pigmenter i en binder. Og så man kan købe en meget dyr binder. Men man kan også bare bruge sådan en Flygers nummer 378. Den er ikke særlig dyr, og den fungerer ganske glimrende. Man tager her noget af sådan en binder, som man også bruger til sådan at sætte tapet på vægge. Og så tager man noget af pigmentet. Her vælger jeg den kraftige gule. Tager os med en ske, så jeg har masser af teskeer her. Så tager vi sådan og rører det godt sammen, som om vi bager kage. Lækkert, fordi at male, det er en sanselig proces. Så man skal fornemme sanseligheden her. Det er lækkert. Som om man skulle spise det bagefter. Men det skal I ikke gøre. Og så, sådan har jeg blandet nogle farver her. Så starter jeg jo med, at gerne stryge det op med skeen. Det giver en god effekt. Så jeg bruger meget hænder, men det kommer lidt senere, hvis jeg bruger. Så nu tager vi lige op og sætter noget op med skeen. Se bagsiden på skeen. Der er sådan en dejlig struktur. Jeg prøver ikke at få til at ligne. Jeg sætter det bare op. Og hvad har jeg så lyst til af anden farve ved siden af? Ja, skal vi prøve den gule? Fordi jeg ved jo ikke, hvad det kommer ud af det her, så jeg vil bare lege med den. Nå, okay, jeg blandede den så lidt med den blå, så bliver det grønt. Men det er fint, fordi jeg bliver helt slet. Jeg overgiver mig helt. Jeg kører efter mine sanser, hvad har jeg lyst til at den farve, jeg har lyst til at arbejde med. Og når så kommer ud af det til sidst, det er en stor overraskelse for mig. Det ser jeg sådan, hvis det tiltaler mig. Ja, jeg kunne simpelthen godt tænke mig noget sådan her lysgrønt, så det sætter jeg op her. Også med ske. Det giver jo sådan en grov struktur, ikke? Nu vil jeg når jeg så er kommet længere hen i billedet, i maleriet, så vil jeg gerne skabe nogle blide overgange, og der bruger jeg så mine hænder. Se her, når du bruger hænderne, så får du sådan en helt blid overgang, og bruger du håndfladerne, så løber farverne sammen, men det får du noget godt ud af. Der danner sig figurer og formationer, som du ikke ved, men som du kan bruge, og som du kan genkende noget af. Jeg tager et hvidt her, og så får blander ind i. Så får vi disse duschede farver, disse duschede mellemtoner. Så kombinationen af det meget grove og det duschede der, giver mig en dejlig, sanselig fornemmelse. Nu, jeg kan også godt i stedet for at tage skeen, kan jeg jo gøre det med samme med fingeren, og jeg har andre muligheder end med, her brugte jeg håndfladen, så her bruger jeg bare fingeren. Så kan det være, at jeg synes, det ligner noget siv ved en sø, ikke? Jeg ved sådan bare, at de slip, så kommer der nogle formationer, nogle gange ligner det mennesker, nogle gange ligner det naturen. Men giv slip og bare giv dig hen i maleriet, og så senere hen træde tilbage og iagttage, hvad det er, du har lavet, og se om det giver dig noget, nogle indsigter og noget. Nu tager jeg lidt blåt med hvidt her, for jeg tror, jeg vil fortsætte lige her, som om det var vand, men det kom for meget blåt på, synes jeg, så jeg hellere have det duset. Sådan. Og så tror jeg, det er på tide, at jeg vender lidt. Og måske fornemmer jeg, at det har en større
kraft fra den her side, fordi det er ofte, det sker, når man vender billedet, fordi da jeg malede det først, så jeg et bestemt motiv. Men ved at vende det om, så frigør man sig helt fra det motiv, jeg havde først. Og derved derved repræsentere det en større frihedsgrad. Så hvis vi nu for eksempel på den her side lægger mine fingre så ind, og det er det, jeg synes selv, når jeg gør sådan, når der kommer den energi, jeg putter i, den puttes ind i billedet. Og jeg tror, jeg vil være lidt modig at sætte noget rødt op hernede. Og så tænker jeg på, skal det nu være med fingrene, eller skal det være med skeen? Jeg er lidt i tvivl, så hvorfor så ikke gøre det? Okay. Og det er jo sådan, at akrylfarve tørrer jo ret hurtigt. Så man skal vente med at komme igen til det tørrede, fordi når det er tørret, så bliver det nederste lag liggende, og så kan du lægge noget nyt ovenpå. Hvis jeg nu kører rundt i det der, så bliver det jo en pærevælling. Men hvis jeg gerne vil beholde de der strøg, så skal jeg vente til det er tørt, og så kan jeg lægge noget dusje ovenpå for eksempel, så får forskellige niveauer. Så jeg håber, jeg har fået lidt indtryk af maleprocessen, og hvordan man kan bruge pigmenterne og hænderne. Det er sjældent, at jeg bruger pensler. Men det sker dog også. Eksempelvis, godt lige tage, for eksempel hvis jeg kan tage det andet billede her. Hvis jeg nu synes, at, så vil jeg have lidt vand, at det er meget godt at få. Hvis man nu vil lave sådan nogen her, der skal insinuere nogle sten eller sådan et eller andet, det giver gerne sådan en anden slags energi ind i billedet, end bare stregen. Så det gør jeg så gerne med en pensel med en tynd streg. Men ellers så sjældent jeg bruger pensel. Men mine kursister må gøre, hvad de vil, men mange af dem kommer her og siger, at de har aldrig før prøvet at male med hænderne. Og efter de er færdige med mit 2-dages workshop, så vil de slet ikke gøre andet end bruge hænderne. Og sådan er det, så det er en god erfaring, vi går fremad. Det var min indlæg omkring min maleproces. Tak.